Kunne du høre det? For hvis du ikke kunne, så er du nok blandt dem, der hører for høj musik i dine høretelefoner. Flere undersøgelser peger på, at 5-10% af de unge får høreskade, fordi de hører for høj musik, og fordi de lytter til det for længe. Så vil du gå glip af lyde som eller eller risikere at ende som for det er nogle af de konsekvenser, der er ved at du hører for høj musik i dine høretelefoner. Så skru ned!